Jeg forventer at få et kick og en pep-talk og noget inspiration til at gøre nogle ting anderledes. Jamen, jeg forventer at gå herfra med et smil på læben og masser af energi. Jamen, tusind tak, H.C., og tak fordi I alle sammen er kommet. Mit navn er som sagt Søren Holmgren, og jeg skal holde et oplæg, som jeg kalder Alting handler om indstilling. Så det, der står her, det er, at blinde lytter til anden Stevie Wonder-musik, og blinde giver ikke high five. I kender high five, hvor man lige går op og klasker hånden. Det gør vi ikke. Fordi det er ganske enkelt farligt. Jeg havde en chef engang, der sagde, det er flot arbejde, Søren. High five. Det fortryder han. Og jeg er ikke længere ansat der. Men det handler også om, at selvom vi lever i et miljø, hvor vi jo skal præstere mere, vi skal være bedre partnere, vi skal være bedre forældre, vi skal være bedre på arbejde, bedre kollegaer, bedre til alting, så er det virkelig vigtigt, at vi ikke kun fokuserer på alt det, vi ikke kan, ikke når, ikke får, men at vi også får øje på alle de succeser, som vi alle sammen har i vores hverdag. Det er min påstand. Jeg tror på, at alle har succes hver eneste dag, hvis bare vi ser det. Og jeg vil give mit bud på, hvordan jeg får øje på min succes. Når man skal tænke i måltavle, så er det sådan, at en forudsætning for at gøre det, det er, at vi starter med at gøre os klart, hvad er det, der skal give point på ens egen måltavle. Rigtig mange mennesker er meget bevidste om, hvad det er, der er minus på deres måltavle. Eller hvad de ikke har, eller ikke ønsker, eller det, der går galt for dem. Hvis vi laver en liste og sætter sig ned og siger, nu skal jeg sige, hvad det er, der er pointgivende, altså værdifuldt i min hverdag. Hvis man sætter sig ned og laver en liste og skriver sådan nogle ting som, at komme ud af døren om morgenen, at komme på arbejde, eller bare det at sige, at man vågnede. Altså, det i sig selv er jo pointgivende. Alternativet er ikke så godt. Det, at man siger, at jeg fik et smil af en tilfældig person på vejen. Jeg fik et salg. Jeg ryddede med skrivebord. Hvad det nu kunne være. Eller høre Stevie Wonder på radioen. Det er også pointgivende. Det øjeblik, man sætter sig ned og laver den her liste over, hvad er det, der skal give point, så sker der noget interessant. Fordi så ligger den her liste, i hvert fald hvis vi kigger på den regelmæssigt, og hvis vi i øvrigt også vælger ting, der virkelig betyder noget for os, så ligger den liste og rumsterer her om i baghovedet. Og så står der noget omkring badevægt. Og det har ikke noget at gøre med noget som helst omkring min vægt at gøre, men jeg har altså en badevægt, som når jeg går op på den, så fortæller den mig, hvad jeg vejer. Og der er sådan en volumenknap, så jeg ovenikøbet skruer op, så jeg bedre kan høre det. Det jeg så har fundet ud af, det er, at når jeg har gæster, så har jeg fundet ud af, at når de går på toilettet, så siger de, nej, det er godt nok dejligt. Kan du vide, hvad jeg vejer nu? Og så har jeg stillet min badevægt frem, skruet helt op volumen. Og så råber den op, hvad de vejer, og de ved ikke, om jeg kan høre det inde i stuen, og det er livskvalitet. Alle kan et eller andet og har nogle styrker på det her område. Og det, man har forsket i, det er, at man har fundet ud af, at hvis vi er i stand til at identificere de styrker og få dem i spil, så bliver vi op til 36% mere produktive. Hvorimod, hvis vi kun fokuserer på, hvad det er, vi ikke kan, eller alt det, vi nu skal, eller alle de der skill gaps, der er, når vi hele tiden får udstukket nye mål eller ting, der ændrer sig, så bliver vi helt op til 27% mindre produktive. Og det her, det er et dilemma, det er en udfordring, fordi vi lever i et præstationsmiljø. Og det her præstationsmiljø, det går på, at vi hele tiden får nye mål. Vi skal hele tiden gøre ting anderledes, vi skal hele tiden blive bedre, vi skal hele tiden spare. Og hvis vi ender med kun at fokusere på alt det, der nu bliver lavet om, eller alt det, vi nu ikke kan, alt det, vi nu skal, så er det bliver svært. Så kan det være, at vi brænder lidt sammen. Og det, der er pointen her, det er, at naturligvis skal vi fokusere på, hvordan vi flytter os og bliver bedre. Men I skal også fokusere på, hvad er det, der er jeres personlige styrker, og hvordan får I så dem i spil? Prøv nu at høre. Hvis jeg nu har siddet på vej hjem og tænkt, nu skal jeg hjem, og nu ved jeg godt, at jeg indgår i en sammenhæng, hvor der er andre mennesker, og derfor så skal jeg lige være bevidst om, at der giver jeg faktisk også noget. Og min hustru og mine børn har måske ikke fået lyst til at få en gammel, træt far hjem. Og derfor så sidder jeg og visualiserer på vej hjem, at når jeg kommer hjem, så vil jeg sparke døren ind, og så vil jeg gå ind, og så vil jeg sige, så far hjemme, er der nogen, der vil lege? Og hvis det er ens eget hus, så kan det have en kæmpe effekt.
Tusind tak til elefanten. Det er en sætning, man ikke hører sig selv sige så tit. Og ikke mindst, tusind tak til alle jer, der er kommet her i dag. Det har været en fornøjelse. Gå ud og kig efter pointene. De er derude. Tak skal I have. Tak skal I have. Han er jo rigtig sød og god og varm og inspirerende, og han gør det på en humoristisk måde, som gør, at man bare tænker, yes, nu skal jeg virkelig, det giver mig noget drive, det giver mig noget motivation. Så super foredrag, det må jeg sige. Altså, han forstår virkelig at ramme alle folk. Så fantastisk. Jamen, jeg synes, han er helt fantastisk. Det er utroligt, altså. Han er jo så et livsgivende menneske, så det er helt utroligt. Jeg var forberedt på, at det skulle blive godt, men det blev så godt, det havde jeg nok ikke troet. Så ja, fantastisk. Så jeg mener, han er en super motivator. Meget levende og meget nærværende. Det synes jeg er imponerende. Det er ikke alle, der er så nærværende, som han er. Jeg er meget imponeret. Jeg synes, han var rigtig god til at præsentere. Han havde nogle gode punchlines, og det var nogle rigtig gode værktøjer, man kunne tage med hjem, som er meget mere konkrete end mange af de andre foredrag, jeg har hørt andre gange. Så rigtig godt. Det var et rigtig godt foredrag. A noisy alarm clock and children all over. They want me to play, but I'm out of time. Tuesday is better, but still in a hurry. The wife is worried about someone at work, so she's out the door before I get to kiss her goodbye.